Hvad er det, jeg hedder? Der. Det er en statsmand værdig, det der. Nå, vil du se på det? Hvad kan gøre dig bange? Nu er jeg små børn, og det er jo forbundet med en masse frygt. Før det var det edderkopper. Nu bor jeg på landet. Så nu er jeg ikke bange for dem der. Hvad er den bedste koncert, du har været til? Nok noget Stevie Wonder i Aalborg. Det er også den værste, fordi han spurgte, om der var nogen i publikum, som ville med op på scenen og synge med ham, og jeg turde ikke, og jeg havde sikkert nok fået lov. Hvad er din største inspirationskilde? Jeg har klaver, og jeg sætter mig ned ved det hver dag og plinger, og så kommer der noget, og jeg ved ikke, hvad inspirationskilden er. Hvem jeg har efterlignet, det er dem alle sammen. Stevie Wonder, Tim Christensen, Frank Ocean. Hvad var den første sang, du skrev? Den hed Isabella, og var skrevet til en pige, som jeg var forelsket i, da jeg var 18 år gammel. Og så mødte jeg min nuværende kæreste, også da jeg var 18 år gammel, og hun væltede hende ligesom med pinden. Så den har jeg ikke spillet siden jeg var 18 år gammel. Hvad er din mest mindeværdige fanøjeblik? Det kræver, at man har fans, tror jeg. Ej, der var en, der kom op til mig og forklarede mig, hvad sangen Painkillers betød for hende. Det er en sang, også jeg skrev på et tidspunkt, hvor jeg selv var lidt nede i kuldekælderen. Og hun sagde til mig, at hun blev trukket op af den sang, og det var en vigtig sang for hende. Og der fandt jeg ret hurtigt ud af grunden til, at jeg laver musik. Det var derfor. Mit spørgsmål til denne her kasse skal være: hvornår har du sidst løjet?